Ej, det går. Du filmer ikke, gør du? Jo, jeg gør så. Er det ikke bare for nederen? Sten! Smil nu. Det berømte smil. Halløj. Halløj, nøgne damer. Ordentligt babbelutter. Jeg er ikke den, der lader en ung dame vente, så jeg greb fat om hendes hofter og støttede op i hende. Efter et minut væltede sæden ud af mig op i hendes stramme, malkende pusse. Hun kom og hoppede op og ned på min sprøjtende pik som en kvindelig brunst. Bagefter blev hun den sædvanlige Annalisa, sådan da, igen. Hun stod af bilen, vendte ryggen til mig og tørrede sin kusse med nogle fugtede servietter, som jeg altid har liggende i bilen. Vi kan jo ikke lade Pallemann tro, at der er sket noget, sagde hun dydigt. Jeg svarede ikke, men hun tog min pik og stoppede den pænt ind i bukserne igen, og brugte så en ny renseserviet til fingrene. Så kan du køre mig hjem. Og nu ingen hænge til pækningssag. Hvad siger du, Halvors? Adam, det var bare bier og sådan noget. Hold nu kæft. Nej. You! Ej, det er... Ja. Nej, jeg har ikke fået nogen håbindspiller. Rimelig nitte alligevel. Soldater bruger ikke håbindspiller, de drikker vand. Ej, det er Chuck Norris. Hvad skal du have der? Hovedpindspiller. Har du også hovedpinde? Har du også hovedpinde? Lige det. Shit.